Hej og velkommen til Røgvindrapporten. I dag der skal vi grejteste multitools. Vi har taget lidt forskelligt med. Vi har et lille multitool. Så har vi FDF multikortet. Glædelig gensyn. Så har vi et stort multitool. Et meget lille multikort. Og så har vi Albertes hjemmelavede multitool. Ja? Ja. Skal vi starte med de små og gå op i størrelse? Et lille kort. Yes. Kan vi lige se, hvad det kan? Box opener. Der er i hvert fald lineal på. Der står ikke nogen måleenheder på, men den er der. Så der er noget savlignende værk hernede. Ja. Hvad koster sådan en bandit? Den, jeg har fået med. Okay. Vi bestilte en stor pakke til FDF. Så de kan være gratis. De kan være gratis. Okay. Men jeg ved ikke, hvor man ellers finder dem. Nej, det er fint. Skal vi teste, om den lever op til, hvad den skal kunne? Det kan vi godt. Vi har 5 parametre, vi måler vores multitools på. Det er, kan den save, kan den klemme, kan den skrue, kan den måle, og kan den være i lommen. Ja, den tager han med. Ja. Og jeg har taget en lille pind med. Yes, den er ikke så lille. Vil du prøve at give den gas? Yes. Det er sådan et multitool, der kun saver én gang, og så kan det aldrig save igen, fordi der er tænder, der bliver så løbe. Ja. Det var det. De er væk. Nå. Ups. Nå, så er det i stykker. Yes. Det kunne det ikke. Så den virkede ikke helt. Vi skal klemme. Skal klemme. Kom med dine fingre. Klemmer den? Nej. Nej. Så tabte den jo også på det bare videre. Kan den måle? Det kan den godt. Den er 5. Det er perfekt. Så passer det også. Jeps. Så længe man kan måle 5 cm, så er det fint. Ja. Eller 10 eller et eller andet kort. Kan det skrue? Nej, den går også i stykker. Går det også i stykker, det? Ja. Den kan ikke tåle noget, den her. Den kan kun tåle at åbne kasser. Plastik. Kan man have den med i lommen? Det kan man. Jeg har haft den i min skjort i rigtig mange år. Okay. Så det kan man godt. Der fylder den ikke så meget. Nej. Jeg kan heller ikke bruge så mange ting. Men jeg har faktisk brugt den nogle gange. Okay. Så den kan 2 ud af 5, hvor den ene er, at den kan måle 5 cm. Det er en papkasseåbner, ikke? Ja. Det er det, den kan. Yes. Skal vi give den en propel? Ja. En. En propel? Yes. Ja. Kan vi gå et trin op? Det er FTF multikortet. Og det har vi jo som sagt allerede testet. Yeah. Og konkluderet, at de fleste ting er jo. Og hvis ikke man har set den video, så kan man lige klikke heroppe i kortene og se Martin teste kortet. Ja. Og det var faktisk et ganske udmærket kort. Ja, nu har du testet det. Jeg har faktisk ikke testet det på, om det kan save eller det kan klemme. Skal vi så ikke gøre det? Jo. Der er ikke nogen save. Nej. Men det saver stadig bedre end det andet kort. Men det saver stadig ikke godt. Nej, det er heller ikke meningen, at det saver. Nej. Nå, det kunne det ikke rigtigt. Nej, det kunne det ikke. Det kan heller ikke klemme. Men det kan skrue. Det kan det. Og det kan måle. Det kan det. Og det er ret handy. Yes. Det her multikort, det koster omkring 10-15 kroner på 55 år. Det er ret billigt. Det er meget billigt. Hvad skal vi give den? 2? Ja, 2, 2,5. 2,5. 2,5 procent. 2,5. Så går vi videre til... Lille multitool. Et rigtigt multitool. Kan den save? Ja, jeg prøver lige at se, om jeg kan finde en save. Okay, er vi klar? Indtil videre saver det væsentligt bedre end de andre. Ja, jeg tænker ikke, vi prøver på at save den over. Nej. I hvert fald. Men den saver ret godt. Ja, til en lille gren er det sikkert meget fint. Nå, det kan både klemme, og det kan klippe også, tror jeg, herinde helt inden inderst. Ja, det ser sådan ud. Kan den skrue? Jeg ved det ikke. I et andet multitool. Vi prøver. Yes. Det kan den godt. Jeg er i gang med at ødelægge det multitool. Ja, det duer ikke. Den kan godt sagtens skrue. Det virker. Perfekt. Kan den måle? Kan den måle? Der er ikke mål i den. Er der ikke det? Det tror jeg ikke. Nå. Det kunne den ikke. Nej. Vi pakker sammen igen. Perf. Er den handy? Yes. Der er sådan en snor i, så man kan også hænge den uden på sin skjorte. Eller ja, det virker usmart. Men den er nem at have med i lommen. Ja. Den fylder ikke meget. Nej, den er meget lille. Ja. Den er god. Det her multitool, det koster 179 kroner, hvilket egentlig er en okay pris, synes jeg. Jeg synes, det er virkelig billigt. Ja. Det er et ret godt multitool. Så kan man lige tænke over. Hvad skal vi give den? 3. 2,5. Jeg synes, den her den er billig, så jeg synes, vi skal give den mere end 3. 3,5. 3,5. Ja, jeg vil ikke give den mere end 3,5. Giv den 3,5. Ja. Så har vi den her. Der er et kæmpe multitool. Ej, det er normal multitool, den her. Ja. Normal multitool. Okay. Kan den save? Se, det er lidt irriterende, fordi serien den ligger inderst, og man kan ikke rigtig falde ud og tage alt af ud. Sådan der multitool. Så pakker den helt ud for at pakke 90% af det tilbage. Au, jeg kan slet ikke. Er du klar? Yes. Den saver væsentligt bedre. Den er også lidt længere. Ja, og lidt skarpere savtænder. Ja, men den saver godt. Den saver bedre end den anden. Eller de andre. Ja, altså man kan godt save sådan reelle ting over med den her. Ja. Okay, hvad skal vi så mere? Så skal kan vi den klemme?
Kan du løfte den her pind i den? Hvis du tager den i midten, tror jeg godt, det kan. Ja, sådan der. Oj. Det er fordi, den er for tung dernede i den løn. Åh. Det er bare dum. Den kunne godt glemme. Skal den vi teste, glemme. Om den kan skrue? Vi kan teste på det lille multitool. Den er lidt for stor, den her stjerneskruetrækker. Ui. Men altså... Det kan den godt. Det er jo en reel skruetrækker. Det er det den jo. Er faktisk rundt ud i spidsen. Kan den måle? Kan den måle? Det tror jeg ikke, den kan. Er det rigtigt? Ja. Nej. Der kan et multitool ikke måle. Det forstår jeg simpelthen ikke, at du siger. Jeg tror aldrig, jeg har set et multitool, der kan måle. Er det rigtigt? Ja. Vi burde faktisk også teste kvaliteten af knivene. Og det er altid det store breaking point. Men det gør vi ikke. Nå, det kan den ikke. Den kan ikke måle. Den kan ikke måle. Skuffet. Den kan være i lommen. Yes. Man skal ikke have den i de små lommer, ligesom med den her. Men den kan godt være en almindelig lomme. En god bukselomme. Sådan et multitool her, det kommer i mange afskygninger. Ja. Så det behøver ikke nødvendigvis være det, vi sidder med her. Der er jo alle mulige producenter og versioner og udgaver. Der er nogen, der har sakse, og nogen, de har grødeskeer. Altså, jeg ved ikke hvad. Alt muligt. Og det koster alt lige fra 300-400 kroner og op på den anden side af 1000 kroner. Ja. Alt efter, hvad man er til, og hvilket behov man har. Yes, skal vi have den bedømt? Hvad tænker du? Altså, saven virkede væsentligt bedre. Og der er lidt større skruetrækker i, så man kan bruge den på sådan... Rigtige ting. Rigtige ting. Og ikke bare sådan nogle batteriåbner. Ja, men den kan ikke måle? Den kan ikke måle, nej. Det har jeg heller ikke haft et multitool, der kunne før. Nå. Så det er nok bare dit behov. Men det kan godt ske, det er bare mig, der går og måler ting. Skal vi... 4,5? Ja, 4,5. Ja. Ja. Synes jeg. 4,5. Lad os gøre det. Så skal vi til den sidste. Yes. Og den mest sjove og spændende. Ja. Yeah. Mit hjemmelavede multitool. Det er alle sammen har bændret på. Kan du lige tage den op? Ja. Det er den her. Er du lidt bange for den? Ja. Det skal du ikke være. Nej. Men den har jo alt, hvad man skal bruge i et almindeligt multitool. Ja. Skal vi få den testet? Ja. Kan den save? Det tør jeg altså ikke gøre herop. Skal jeg ikke kunne for enden af et bord eller sådan noget? Man skal næsten tro, du var en rigtig sav. Ja. Man skal passe på, at man ikke kommer til at stille sig for meget ind foran. Nå. Så får man en skruetrækker lige i maven. Det er som den der saks, der den har åbnet sig lidt. Oj. Åh nej! Okay, men den kan man jo tage af, men så kan man dolke. Det kunne godt save. Ja, det kunne. Vi skal se, om den kan klemme. Jeg kan ikke løfte noget med den her. Jeg er jo sådan der. Ja. Hey, den kan jeg så godt klemme. Hey! Perfekt. Kunne skrue. Ja, det skal den. Der er ikke rigtig nogen, der passer i den der. Oh. Men det er jo almindelige skruetrækkere, som man har købt i butikker. Ja, jeg tror, tingen er her, at det sidder på spidsen af en sav og for enden af en sav. Der har jeg jo arbejdet med at finde ud af, hvor de smarteste steder var. Så kan man jo bruge den lille skruetrækker. Den er smart, fordi den kan man lige... Ja. Så skal man bare passe på, at man ikke får en taxi i øjet. Ja. Er den handy? Ja, det tror jeg lidt, vi har svaret på. Ja, det er den overhovedet ikke. Nej. Den er slet ikke handy, men den var sjov at bygge. Det var et sjovt projekt. Ja. Ja. Og kan den måle? Det kan den godt. Det kan 15 cm kan den måle. Ja, hvad skal vi give den? Altså, jeg synes stadig, den er bedre end det lille kort. Altså, den kan i hvert fald save væsentligt bedre end alle tingene. Ja. Og så har den der seje funktion med saksen. Den er jeg meget stolt over. Ja. Men det er jo ikke et multitool, som jeg nogensinde ville bruge til noget. Nej. Det kan godt ske, at det tæller lidt ned. Ja. Og den koster, hvad man lige har til at ligge i værkstedet. Ja. Hvis man skal ud og købe alle de ting her, så bliver den ret dyr. Ja, så er det måske smart at bare købe et rigtigt multitool. Så er det to propeller? Bedre end kortet. Ja. Det lille kort. Og det almindelige kort. Men så skal den have mere end to. Jeg synes, vi giver den 2,5. Ligesom 2,5 propeller? Nej, fordi den... Nej. Saven i den her virkede bedre end kortet, men alt andet virkede jo ikke bedre. Nej. Så den får to, ikke? Ja, to. Den er bedre end boxopener. Yes. Men ja, så var det jo det almindelige multitool, der vandt. Ja. Det var alt for den her video. Det var det. Tak fordi I så med. Og hvis ikke I har set videoen om, hvordan man laver et multitool selv, så kan I klikke herop og se videoen.